Den næste kamp og sidste kamp, vi havde herinde, det var OB mod Sønderjysk, og det er to hold, som vi også snakkede om, var måske ikke sådan så spændende i forhold til sidste sæson, som de havde ikke været til finals, men det er to hold, som ser lidt anderledes ud i år. Rabik her kommer med, vinder sin første kamp her i sæson 3 over Grøn, som også har imponeret egentlig 1-1 her, og så scorer Rabik til 2-1. Og OB, altså hvad siger du om dem, Dennis? Dem har vi set efterhånden. Ja, du sagde det selv med Grønik. Han er gået ganske uimponeret ind i det her. Det er hans første e-superliga-sæson, og han har altså været rigtig, rigtig fint spillende. Tager kun 2-1 her og leverer ind i det udbanemål, der er brug for til Krøl her, ikke? Og så går Krøl ind, 16 år gammel. Han virker altså også som spiller. Han har sagt det til os, I skal holde øje med os. Han sagde det til os første gang, han var nede og sige, husk lige at holde øje med os, og så laver han det her nede på baglinjen. Den klassiske efterhånden er det jo blevet en hård og flad aflevering ind over, og så går han ud og hurtigt sætter sig i respekt over for Østergaard for at score det mål, han har brug for. Og den her, så er det bare jo op ad bakke for Østergaard resten af vejen. Ja, lige præcis. Og Krøl vinder 1-0, det er nok, fordi så vinder de på udebanemål. Så OB med en sejr, 6 point efter 3 runder. Det er meget godt, de sidder så over i sidste runde. Så er det OB-mandskab, vi måske også skal forvente op i den øvre halvdel af tabellen. De vil i hvert fald gerne være med. De har snakket om top 8 eller top 12, men han sagde at snakke lidt. Vi snakkede med ham før. Nu skulle det måske være top 8. Ja, lige præcis. Tak for det herinde fra B-Stream i hvert fald.